Vi der med en eksponentiel funktion. Her kan vi se en graf fra en eksponentiel funktion. Vi kan se to punkter her, som er P og Q. P kan vi se x1, y1 og Q, x2, y2. Og så er der også en forskrift med den her graf her, som man kan se her. Fx er lige med b gange a gange opløftet x. B er startværdien, mens a er fremskridtsfaktoren, og x er variabel funktion. Bevis for a. Vi har to ligninger, som vi tager den sidste og dividerer med den første, så det bliver y2 divideret med y1 er lige med b gange a opløftet x1, b gange a opløftet x2. Og som vi nok ved, går b ud med hinanden, så det bliver nu y2 divideret med y1 er lige med a opløftet x1 divideret med a opløftet i x2. Og som vi nok ved om potensreglen, så bliver det her så x y2 divideret med y1 er lige med a opløftet i x1 minus x2. Og da vi så beregner a, så bliver det a er lige med x2 minus x1 kvadratrod y2 divideret med y1. Beviset for b. Vi har en ligning. y1 er lige med b gange a opløftet i x1. Så vi vil gerne isolere b. Så vi sætter den anden op. Og så bliver det til et divideret med a opløftet i x1. Og det bliver det, fordi at det omvendte af gange, eller det modsatte af gange, det er at dividere. Her har vi så et eksempel. Her der har vi formlen for a og formlen for b. Så har vi brugt den hernede med nogle tilfældige tal. Så vi har taget 2 minus 4 og kvadratroden af 5 divideret med 6. Så vi har taget nogle tilfældige tal. Det giver 1,1. Og det samme har vi gjort hernede i b'eren med den der formel. Så har vi så sat 6 og 1,1 i opløftet i 4. Det er altså lige med 4,01.